Velkommen til. I dag vil vi åbne nogle kasser. Og det er ham, der åbner dem. Yeah. Så lad os bare komme i gang. Vi okay. Åbner bare den første. Ja. Hvorfor den tager vi, Christian? Det. Er I klar? Og så vi kan få en MVP Asimov. Og en Asimov. P-M-5. Og en Cyrex. Og så kan vi få en butterfly knife. Lad os se, hvad vi får. Kom nu ikke blå items. Vi strejfer fucking forbi en Cyrex! Nej! Hvad får at slå af med en fucking McGill? Christian. Han dør det. Okay. Så kom nu, nu åbner jeg. Nu filmer du. Okay. Jo, det er fordi Kriller han har virus. Hvad Kriller? Vi strejfer fucking forbi en Cyrex! Den er fucking meget værd. Prøv at se, vi kan lige gå ind og tjekke en Cyrex. Der. Og stop nu. Skal vi lige have en igen. Er vi fucking strejfer fin Cyrex. Se. Den er 28 euro værd. Og det vi bare strejfer på bilen. Oh my god. Se, vi strejfer fucking forbi den der. Kom så. Og vi får en butterfly kniv, og vi kører. Fucking Nikkev igen! Hvor fanden, ja, så fik... Ej, det er bare helt vildt, at vi kan strække forbi den Cyrex. Så åbner vi den her. Og vi kan få en AVP Asimov. En AUG AK P90. Ja. Asimov. Og så kører hjulet. Jeg kigger ikke. Og vi fik fucking 1P45! For fanden, vi får kun lort. Lidt mad. Den sidste kasse. Ja, den er sgu i det, vi kan tage det gode. Kom nu. Giv mig nu bare et fucking... Ikke det. Nej, kom nu lidt længere. Lad mig slå dig med en pull stats rate. Det er egentlig okay. Det er okay. Ja, det var sgu så den, det var sgu så den caseåbning. Jeg er ked af, at vi fik sådan noget fucking lort. To desistre. Nega. UMP45. Nå. Men det var egentlig okay, hvis vi fik sådan en her. Det var okay. Og vi åbner snart en Chrome case. Men det gør vi ikke i det her afsnit. Nej. Vi ses i næste afsnit.